I dag der skal vi vise vores pavillon frem. I skal tænke nytænkning. I skal tænke kreativt og visionært. Der er ikke nogen tanker, der er for store. Pavillonen er en demonstration af, at man godt kan bygge på en anden måde, end man gør i dag. Og så skal vi prøve at sætte noget fokus på det her med at bruge alternative materialer i byggeriet. Jeg tror, stak ind den. Det er vigtigt at prøve at skubbe til deres egne tanker omkring, hvordan man skal bygge i fremtiden. Sådan der. Vi skal finde nogle alternativer, så ikke vi bliver ved med at pumpe alt det her CO2 ud i vores skønne verden her. Skal vi lave nogle rækker herom? Vi har taget udgangspunkt i fly, hvor der har været noget snak om at lave sådan flere lag. Det skal hjælpe med at sådan udnytte pladsen ved at vi bruger højden. Jeg håber, de hjælper os helt vildt med nye tanker. Det betyder, at hver konstruktion den bliver unik. Forestillet os jo, at stolperne skulle være noget 3D-print. De er super kreative, super skarpe og virkelig gode til at komme på nye idéer. Vi skal have sat nogle navn på billederne. Det er en kontrol.